og tænker, hvorfor verden er så kold. TV og aviserne er fyldt med had og vold. Og møder du en gammel ven, spørg hvordan det går, og svarer du det går sgu godt, er han hurtig ved at råbe. Jeg tænker mig tilbage til den tid, hvor folk de kom hinanden ved, og ikke bare så ned, hvor hun standsede op og sludrede, i stedet for at gå. Det var nu bedre dengang vi var små. Tag nu ham den ramme, der boede inde ved siden af. Stress og jeg har væltet ham, sygedagpenge, hvilken en skam. Han burde få en chance til, men hvorfor han hjælp, når der ingen der vil? At han må gå fra hus og hjem,